nogle af de ting, der kan være svære ved at arbejde med verdensmålene, det er jo, at det er lavet til hele verden. Så problematikken ligger ofte i at få skabt det globale fokus ned i hverdagsaktiviteterne. Jeg hedder Lise Frierhansen, og jeg kommer fra Meneta, som producerer shims og bagplader, som er komponenter til bilers bremsesystemer. Vi har været så heldige, at vi har været med på en Red Dot Session her på Ametas, som har hjulpet os på vej på at definere, hvordan vi så gerne vil arbejde med verdensmålene. Og det var altså den forbindelse, vi hørte om det her fine netværk, hvor vi kunne mødes med ligesindede og snakke om, hvad for nogle udfordringer og hvad for nogle gode oplevelser, vi har med at implementere verdensmålene i vores hverdag.